Nå, Denise. Nå, far. Hvad skal vi kalde den her podcast? Det ved jeg ikke. Altså, det er jo helt nyt det her. Det har vi prøvet før. Nej. Bare så I er klar over det derude, ikke? Vi aner ikke, hvad det er, vi går ind til. Men vi har nogle idéer i hvert fald. Ja, og vi har en masse tanker. Ja. Omkring den filosofi, som vi jo begge to bruger. Både aktivt i vores eget liv, men jo også rigtig meget med vores klienter. I vores klientforløb, ja. Der er RBL, som jo er en filosofi, som handler om at tage lederskabet i sit eget liv på en måde, som man kan være tilpas med. Ja, især med understreg på det der med at være tilpas med. Ja, ikke? Ja. Ja. At være tilpas med livet, det kan være rigtig, rigtig svært, fordi der er så mange udefrakommende ting, der laver ballade. Ja. Så. Apropos at være tilpas med, så har jeg brug for lige at slå telefonen fra, for det har jeg faktisk glemt. Ja. Så det gør jeg lige. Men jeg synes jo netop, at det er jo bare sådan et meget godt eksempel i virkeligheden på, at det ikke er så farligt at give udtryk for, hvad vi har brug for. Selvom det nogle gange kan føles lidt forkert. Mm. For der er jo ikke nogen, der ved, hvad vi tænker, vel? Nej. Hvilket jo i øvrigt bringer os til det, som vi snakker om på et tidspunkt. Det er, hvad skal vi kalde det her? Ja. Og det må være noget, der falder lige ind på den mest naturlige måde. Det er i forhold til den bog, vi har skrevet om det. Mm. Der hedder, kan du høre, hvad jeg tænker? Ja. En filosofi om RBL. Ja. Og det er faktisk den filosofi, som vi vil prøve at introducere jer, der kommer til at lytte sig med til. Ja. Og også måske undervejs få inspireret jer til at tænke lidt anderledes i livet, hvis der er nogle ting, der gerne vil være forandret. Mm. Ja, fordi man kan sige, at filosofien den handler jo i virkeligheden rigtig meget om at tænke rundt om alt, hvad der er. Alle de situationer, vi står i, ikke? Det der med at skabe, ikke bare se tingene fra to sider, hvis der er to parter i en konflikt for eksempel, men at vi ser det fra rigtig mange forskellige vinkler. Og det ikke handler om parti, men at det handler om at se perspektiver hele vejen rundt. Ikke? Filosofi handler jo om at perspektivere. Ja. Så perspektivering er en af en stor grundessens i RBL. Man kan sige, at RBL er jo opstået for mange år siden, og den er opstået med udgangspunkt i en masse samtaler, som jeg startede op, og det er jo helt tilbage fra nullerne engang, altså da det begyndte, altså først i nullerne. Men du er jo også uddannet familieterapeut, ikke? Ja, uddannet familieterapeut. Og MPF godkendt og alt det her. Men ja. Så hvad var det, der gjorde, at du alligevel følte, at du havde brug for mere for at udvikle noget selv, for at gøre noget andet? Hvad var det, der manglede? Der manglede at bringe historierne, som det enkelte menneske havde, ind i deres virkelighed og uden om teorierne, fordi teorierne er kun et stykke pegeværktøj. Ja. Og teori er ikke praksis. Og jeg tror, at det er en vigtig understregning, det er, at teorier er ikke praksis. Nej. Og det må det aldrig nogensinde blive, fordi der findes ikke ens mennesker. Altså er det kun en retning. Mm. Og så tror jeg, at der også var en anden ting, som jeg fandt ud af igennem samtalerne med alle de her mennesker. Det gik ud på, at man ikke kan vide noget som helst om, hvor åbne og hvor klare de egentlig er. Altså hvor klar de egentlig er til at gå i dialog, når det kommer til stykket. Og når jeg spurgte dem om, når man så var kommet på den anden side af noget, som havde været svært, eller hvor udviklingerne havde været sådan lidt on and off og så videre. Man kom på den anden side af det, og så talte med dem om, hvad det var, der virkede. Mm. Så var det det, der egentlig skabte grundlaget for at komme ind i den her filosofi.
Hvad var det, du fandt ud af, når du så spurgte? Jeg fandt ud af, at det, der manglede, det var, at vi er nødt til at lære at lære. Når man har det rigtig, rigtig svært, så det at lære, hvordan man lærer, hvordan man tager ved lære, ikke hvordan man får lærdom. For lærdom får man ikke, det er noget, man tager. Så jeg skulle lære det enkelte menneske at kende, for at kunne finde ud af, hvad det var, jeg så måske havde lov til, hvis jeg fik tilladelse til det, at kunne byde ind med. Ja. Jeg skulle have en tilladelse til at komme indenfor, for det første til at se, hvad det var, der rørte sig. Mm. Jeg skulle have tilladelsen til at udspørge, at forsøge at få viden om. Mm. Og det var først, når jeg fik samlet viden nok om det enkelte menneske, at jeg egentlig blev klar over, hvad det var, jeg så havde muligheden for, måske, at byde ind med. Ja, lige præcis. Og det der med tilladelse til at komme indenfor, det tænker jeg, det tager vi et helt afsnit for sig selv, fordi det fylder et helt afsnit. Det lyder som en god idé. Ja, så hvis I undrer jer derude, så hvad det er for noget, så er det noget, vi kommer til at svare på i et andet afsnit, fordi det er en stor del af RBL. Og det er så stor en del, at det skal have et afsnit for sig selv, synes jeg. Mm-hmm. Ja. Men har jeg brugt udgangspunktet også i forhold til det der med at lære at lære? Mm-hmm. Det er fordi, at hjælp er jo sådan en mærkelig størrelse. Mm-hmm. Hjælp er vanvittigt misforstået, sådan som jeg ser det i dag. Mm-hmm. Hjælp er noget, hvor man gør en masse ting for mennesker. Man trækker vores andres løsninger ned over hovedet på rigtig mange. Det er klart, at hvis man er faldet og brækket benet, så er ambulancen rigtig, rigtig vigtig. Førstehjælpen er rigtig, rigtig vigtig. Kom ind på hospitalet med de fysiske problematikker osv. Det er fantastisk, så skal vi gøre alt for dem. Men den anden del af livet, som handler om det psykiske univers, om det at bevæge sig rundt imellem mennesker, imellem venner, mellem kammerater i familien, der er det nogle helt andre hjælp, værktøjer, der i virkeligheden skal til. Hjælp er altid i min optik, at man hjælper sig selv ved at lære. Hvordan er det godt for mig at være i det her? Hvad skal der til for, at jeg synes, at jeg kan løse, at jeg kan forandre, at jeg kan være til stede i? Mm. Det er grundlæggende vanvittigt vigtigt. Og det finder vi først ud af, når vi forstår, hvordan vi lærer at lære os selv de her ting. Altså, jeg er helt enig. Jeg synes lige præcis, at det der med at være opmærksom på, hvor modtagelig vores klienter er i virkeligheden, og så selv for den sags skyld, hvor modtagelig vi er over for den hjælp, der stilles til rådighed. Fordi det er jo også rigtig meget det, RBL går ud på, at vi stiller os til rådighed som hjælpere, men det er jo ikke mit ansvar som hjælper at forandre det, der skal forandres hos den anden. Det er jo min klients ansvar. 100%. Men jeg står til rådighed. Men der, hvor jeg synes jo netop, at vores ansvar ligger som, som sparringspartner, som terapeuter, det er at gå på jagt efter, hvordan vores klienter bliver parate til at arbejde med det. Og det er det der med at lære, hvordan vi lærer bedst. Hvornår vi kan blive parate, hvordan vi kan blive parate til at gå ind i det, som skal forandres, som kan forandres. Præcis. Og skal det overhovedet forandres, og alt det her, ikke? Mm-hmm. Ja. Og for hvis skyld. Det er også en vigtig lille detalje. For hvis skyld gør vi det ting, vi gør. Ja. Ja, fordi det er jo ikke sjældent, at der sidder en i stolen, som er der for andres skyld, fordi at de har på en eller anden måde forstået, at de er forkerte her i verden, og tror, at de kommer for at skal fikses. Mm-hmm. Jeg kan i hvert fald nok bidrage en lille smule til en forståelse af den terapeutiske retning, som vi arbejder med i den filosofi her, ved at sige, at meget af det, der foregår i det terapeutiske rum hos mig, er at uddanne det menneske, jeg sidder overfor. Ja. Den uddannelse, de får, er deres egen uddannelse til at være den, de virkelig ønsker at være. Mm.
Ikke hvad de andre ønsker at være, at han skal være, eller hun skal være. Nej. Men at uddanne til at ture, kunne, ville, administrere, at være i det mindset, som passer til lige præcis det menneske. Ja, og føle sig tilpas med at være den, præcis. Man er. Det at føle sig tilpas er, som du også nævnte til at starte med, det er et vanvittigt vigtigt udgangspunkt, nemlig at være tilpas. Fordi i det øjeblik, vi går ind i et rum, hvor vi er utilpasse, så begynder vi nogle gange at tilpasse os. Ja, det gør vi. Og det her med at tilpasse os, er bare et udtryk for, at vi i virkeligheden ikke er tilpasse, altså er vi utilpasse. Vi anerkender det bare sjældent. Det, der så er det vigtige i den anden ende af det, det er, at hvis vi så kommer ind i det samme rum en dag efter, eller to dage efter, eller tre dage efter, og stadig har en eller anden form for, hvad skal vi kalde det, utilpashed, og stadig er i gang med at tilpasse os, så skal vi tale med os selv om, eller for det er skyld med vores terapeut, er vi egentlig det rigtige sted? Ja. Og det er den sparring, vi kan hjælpes ad om i sådan et terapeutisk rum. Ja. Det er at finde ud af, hvad skal der til for, at du som menneske er tilpas i de omgivelser, du bevæger dig i? Ja. Og de omgivelser, de er jo rigtig meget ofte et spejl på i virkeligheden, hvad der foregår inde i os, i vores indre liv. Og det er derfor, det kan betale sig at gøre det her. Fordi det virker. Det virker at arbejde med det indre. Når jeg tænker på, hvor mange mennesker, der har haft den der fantastiske oplevelse af, at man om morgenen måske vågner og siger, åh ja, selvfølgelig er det sådan her, jeg gør. Eller det var løsningen, eller man kommer hjem fra en eller anden diskussion, man har været i en eller anden lortesituation, eller man har været i en fantastisk situation, der har været smuk, hvor man så kommer hjem og siger, ej, jeg skulle da også bare have sagt. Det er alt sammen et udtryk for, at vi når at tænke os om. Og det der med at tænke sig om, er jo i det hele taget en sjov lille størrelse, for der er rigtig meget, der foregår, uden at mennesker tænker sig seriøst om. For ikke så længe siden havde jeg en ung fyr, jeg tror han er lige blevet 18, på besøg i min klinik, og han har kæmpet i overvis med ikke at ture gå i skole, og ikke ville i skole, og det har været rigtig bøvlet for ham at være der. Ja. Og det der egentlig slog mig, var at den her fantastiske unge mand, han er noget af det kærligste, I kan forestille jer, og det er han er varm, han er bundærlig, han er ægte og alting, men han turde ikke rigtig at sige noget. Så han var hele tiden inde i sig selv, og han var altid cirka 20 minutter om at reagere, ej, passer ikke. Men han var meget lang tid om at tænke tanken færdig om, hvordan skal jeg agere her? Fordi han hele tiden var angst for, hvordan mennesker omkring ham ville reagere på det, han synes, tænkte, troede, mente, havde en holdning til, eller kommentar, eller hvad det måtte være. Han kom her hele tiden for sent. Faktum var jo, at da jeg så sammen med ham finder ud af, at det er jo det, han er. Han er tænksom. Ja. Han er langsom, fordi han tænker sig om. Ja. Og han tænker sig dybt om, og han er stadigvæk, hvis man skal spørge ham, og spørge mig for den sags skyld, så er han jo fantastisk sødt og rart og ordentligt menneske. Ja. Men der er ikke så meget plads til ham i det samfund, der omgiver ham. Nej. Og der tror jeg, at det er vigtigt, at en ung fyr som ham, eller et menneske som ham, eller bare en, der har det i retning af det, som han også har, tillader sig den luksus at være, når man er sammen med mennesker, som man føler sig nogenlunde fornuftigt trygge sammen med, og siger, ja, jeg er lidt langsom med tingene, så I bliver nødt til at give mig lidt tid. Ja. Jeg har brug for tid, hvis I gerne vil være sammen med mig om livet også. Ja. Det er selvfølgelig meget filosofisk sagt, men man kan faktisk gøre det i praksis på rigtig mange måder. Ja. Og der er rigtig mange mennesker, der er så tænksomme, så de ikke får sagt det, de i virkeligheden har lyst til at sige. Ja. Men vi kan altid komme tilbage til en situation. Men det er noget af det, vi skal snakke om. Vi har jo nogle filosofier, som handler om det med at komme tilbage til rummet og noget nuværende øjeblik og sådan nogle ting, og sige, hvordan vi kan rette ud for det. Men det at leve et liv, hvor man ikke synes, man har som menneske mulighed for at komme til ord,
så mister man livet, og man mister også gejsten, og man mister også modet. Og ham, den unge mand her, han har jo faktisk været deprimeret i 3-4 år nu. Men først nu begynder han at vågne og sige, selvfølgelig, det skal de sgu ikke bestemme. Ja, og i forhold til det der med det her med, at samfundet også ikke giver plads til tænksomme mennesker, eller til processer, der tager lidt længere tid og alt det her. For mennesker, der bare tager lidt længere tid om at finde deres plads, eller er anderledes, har nogle andre værdier. Det synes jeg også er ret interessant, fordi noget af det, som jeg jo synes, er, at RBL kan bruges til, det er jo netop at lære de mennesker, som er blevet kvæstet af livet, og af andres holdninger til dem. At lære de mennesker, at de faktisk er, de faktisk er noget helt særligt værd med det, de er. Det, som de nu engang er født ind i verden med, at den essens, de er, det menneske, de i virkeligheden er, at det faktisk er så værdifuldt, at de er anderledes. At de bidrager med noget, som der er brug for her i verden. Jeg oplever i hvert fald, at det er noget af det, som RBL kan byde ind med. At skabe den der følelse af værdighed, på trods af, at man ikke bare er som de andre. Det synes jeg er sindssygt vigtigt. Det er i hvert fald noget af det, som jeg ser også, at mine klienter, de rykker sig enormt meget på. Fordi de pludselig opdager, at alt det, som de troede var svagheder og problemadfærd, i virkeligheden er noget, som vores samfund har enormt meget brug for. Og jo mere de kan eje det, jo mere de kan tro på sig selv og tro på deres egenskaber og deres værdier, jo mere får de også lov at fylde, og jo større forskel kan de faktisk gøre her i verden. Det synes jeg er virkelig interessant. Det var også sjovt med den unge mand. Han havde jo rigtig mange gode tanker. Ja. Der var bare ikke nogen, der hørte dem. Nej, præcis. Nej. Men det kræver... Det så kræver så, at man netop kan træde ud. Præcis. Vi arbejder med, og eje det, som du ja, har udtrykket. Ikke? Ja, og det i sig selv er jo også en ret voldsom proces, især hos de her mennesker, som faktisk jo netop har fået at vide hele livet, at alt det, som de faktisk kan byde ind med, alt det, som i virkeligheden er deres styrker, at det, der nogen, der har fortalt dem, var noget skidt. Så det er jo en stor og voldsom proces at skulle igennem at forstå, at det, de altid har forstået, faktisk ikke rigtigt. Og det, der er det faren ved det, og det, der hele tiden er problematikken i det, det er, at når vi så fortæller dem om det, så kommer der også en forkerthedsfølelse. Ja. Det skal man jo huske. Ja. Og det husker vi jo også. Mm. Og vi sætter jo netop navn på, at nu kommer vi jo til at fortælle dig noget, vi oplever nogle tanker, som vi har omkring os, når vi filosoferer over den måde, vi ser dig på, så er det sådan og sådan og sådan. Og det, du egentlig har gået hele tiden og følt dig forkert over, det er også fuldstændig rigtigt. Det er nemlig forkert, at det er forkert. Så det må du tage fat i. Yeah. Og så kommer vi til virkelig at gøre dem lidt forkert i en periode. Mm. Men hvis det så kan skabe styrken for dem, så er det den vej, vi må gå. Jo. Og jeg tror i virkeligheden, essensen af det, og det, som gør, at det kan være et vendepunkt på den gode måde, det er også, at det kan godt være, at de lige føler sig forkert et øjeblik, men de føler sig samtidig, for det meste, det er i hvert fald min oplevelse, de føler sig meget set og hørt. Og det er jo ikke, jeg tænker ikke, det er jo ikke nogen hemmelighed, at sådan har vi jo også haft det. Vi er jo heller ikke helt almindelige, vel? Vi har jo også nogle sære træk, og, og nogle helt andre tankegangen og en anden måde at være i verden på end rigtig mange andre. Jamen, jeg synes også, du er mærkelig. Ja, det er jeg ikke i tvivl om. Jeg synes jo også, du er vildt mærkelig. Ja. Ja. Så jeg tror da også, at det kommer jo også et sted fra. Altså, man kan sige, der er jo, det er jo noget, som jeg startede med at sige tidligere. Det er jo noget, vi begge to også, altså det er jo en livsstil. RBL er jo en livsstil. Så det er jo, når vi sidder med vores klienter, så er det jo ikke sådan, at vi bare sidder med en metode og fortæller, at du passer ind i det her schema, og det er derfor, du så reagerer sådan og sådan. Vi ved præcis, hvad det handler om, når vi skal gå igennem de der forandringsprocesser og
hvilken modstand der kan opstå, som opstår som regel, og alt muligt andet. Vi ved, vi kender smerten, vi kender forkerthedsfølelsen, vi kender det hele, vi ved det godt. Vi kender ikke den enkeltes, selvfølgelig. Overhovedet ikke. Det kan vi ikke vide noget om. Men vi ved i hvert fald noget om, hvordan det føles at være et menneske, i bund og grund. Ja, og turde erkende det. Og turde erkende det, ja. Med alt, hvad det indebærer at være menneske. Med smerten, og med forkertheden, og med rammerne, som kan være svære at passe ind i, og alt det her. Man kan sige, at tiden for mit vedkommende i forhold til at have været leder af opholdsstedet for, lad os kalde det, unge utilpassede. Det hed det i hvert fald dengang. Det hed det dengang, ja. Det har jeg brugt 16 år af mit liv på, både på de unge, men også på deres familier. Mm. Og man kan sige, at det har jo været dem, der har været mine klienter i alle de her mange år. Og inden der arbejdede jeg i ungdomsklubber, og jeg har arbejdet med musik og lydstudier og ting og sager, hvor der også er kommet mennesker med forskellige intentioner og så videre. Jeg må sige, at det at mærke mennesker så tæt på, er jo det, der har været med til at skabe en masse viden. Og der var en psykolog, der på et tidspunkt sagde til mig, fordi jeg brød jo ind, jeg arbejdede på en kostskole, og så kunne jeg jo ikke forstå, hvorfor at de her unge, der så var hos psykolog, hvorfor at det blev ved med at være det samme, der skete hele tiden. Så spurgte jeg, om jeg ikke kunne få lov til at tage med de her unge mennesker med til psykolog og få lov til at lytte med. De fleste psykologer, de sagde, nej, det er egen tid, det er lukket område. Men der var heldigvis et par stykker, som sagde, du skal være mere end hjertelig velkommen. Og det, der egentlig skete, var, at når man så kom til psykolog, så viste det sig jo, at de havde faktisk en anden historie, som de havde skabt hos psykologen. Med udgangspunkt i, hvad det var, de turde at være med til. Ja. Og det var jo voldsomt at opleve, og jeg havde jo fået besked på af psykologen, psykologerne, at jeg havde bare 10 stille. Men når jeg sad helt der fuldstændig musestille og bare lyttede, så fik jeg jo en masse viden for det første om den enkelte, som var vigtig for mig at vide, hvordan det var, de tænkte, hvordan de reagerede osv. Mm. Men når der så var gået det her 45-50 minutter af den her time, som sådan en psykologsamtale varede, så kunne de jo ikke nære sig for at spørge, hvad der var, jeg lagde mærke til. Og så var jeg jo nødt til at spørge dem, om de var interesseret i at høre, hvad jeg virkelig havde set, og hvad der var, jeg egentlig lagde mærke til. Og når jeg så fik sagt... Gjorde du allerede det dengang? Det gjorde jeg allerede dengang. Fordi jeg kunne godt se det vigtige i at holde sig til sandheden. Mm. Ikke min sandhed, men til en fælles sandhed. Det, som vi faktisk oplever, oplevelsesorienteret udtalelse. Lad os sige det sådan. Ja. Og så var jeg jo nødt til at fortælle, i hvert fald i nogle tilfælde, at jeg er sgu ked af at sige det, men den historie, du fortæller om dig lige her, i det her rum, det er desværre ikke lige den, jeg oplever i hvert fald. For når jeg ser i den her situation, bla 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 bla, så ser det lidt anderledes ud, og så videre. Og sidst så blev samtalen faktisk meget anderledes. Men det var jo fordi, jeg blev lukket ind, jeg fik tilladelse til, og få sagt noget, der kom tilladelsen til også at komme indenfor og ud med min observation. Ja. Det var, jeg handlede ikke om mig. Det var kun observationer. Ja. Det var meget grundlæggende, vigtig viden. Det er, at vi skaber vores historier i forhold til relationen. Og hvis relationen ikke er 100% åben, eller i hvert fald 99,8, så kommer den, der sidder som hjælper, til kort. Mm. Så psykologen kommer jo i virkeligheden til kort, hvis ikke at vi har en indgående aftale med hinanden som terapeut og klient, om at vi har ret til og tilladelse til at være der og interagere med de ting, der foregår. Men så får jeg jo lyst til sådan, fordi det kunne jeg forestille mig, at der i hvert fald er nogen, der sådan sidder og tænker derude. Altså når man møder op hos en psykolog eller en terapeut for den sags skyld, altså, så har man vel allerede givet tilladelse, eller hvad? Nu spiller jeg lidt dum, ikke? Fordi jeg kender godt reglerne.
for RBL'en. Men så har man vel allerede spurgt om tilladelse, eller fået tilladelsen til at blande sig i det andet menneskes liv, eller hvad? Der er jo flere versioner af det. Ja. Fordi jeg synes, at en af de vigtige versioner handler jo om, at mange unge mennesker, der bliver sendt til psykolog, er jo, som jeg sagde det, blevet sendt til psykolog, fordi de er forkerte. Ja. Og så er der jo en forventning om, at den fikser psykologen. Det er bare ikke sådan der. Og det er der hverken jeg eller nogen som helst anden kan. Det har ikke noget, det er ikke, om man så er psykolog, om man er psykoterapeut, om man er hypnoterapeut, om man er gestalt, om man er... Det er fuldstændig lige meget. Ja. Det handler om, at når at samtalen går i gang, at vi afstemmer, hvad det er, vi er ude efter, hvor vi er på vej hen af, hvad det er, ønsket er, hvad skal der komme ud af det her, og hvorfor skal det det? Ja. Og hvis ikke, at vi tillader os den luksus at gå hele vejen omkring det, før vi kaster os ud i de dybe samtaler, får bygget en relation, en tillid til, viser en nysgerrighed og interesse i det menneske, der sidder over for os, som gør, at vi er til at stole på, at vi er til at regne med, at vi går i dybden med det, vi sidder med, i den udstrækning, vi kan få tilladelse til det. Ja. Og finde ud af, om og hvornår og hvorfor, at vi kan byde ind, eller ikke kan byde ind. For det er skyld også, det er det samme. Jeg har også sådan lyst til, fordi at jeg har jo sådan, altså jeg brænder jo for alle slags mennesker, det er ikke det, men jeg har jo noget særligt med børn, og deres væren i verden. Og jeg kan ikke lade være med at sige, at det gælder jo, det samme gælder jo for børn. Helt små børn, i virkeligheden. Ikke fordi, at vi skal spørge dem om tilladelse til at gøre forskellige ting som forældre, fordi forældrerollen har jo en rolle, som den skal spille, fordi ellers så får man nogle rigtig utrygge børn. Men udover det, når vi gerne vil have lov til at blive delagtiggjort i deres tanker, i deres følelsesliv, så er det jo også sindssygt vigtigt, at vi spørger om tilladelse på den ene eller den anden måde. Og det er jo vigtigt også at sige, at spørge om tilladelse kan jo gøres på mange måder. Til et lille barn kan vi jo ikke sige... Jeg skal lige have din tilladelse til at blande mig i dine følelser, for det forstår de ikke. Men det kan gøres på så mange andre måder, alt efter hvad det er for et barn, hvor gammelt det er og alt det her. Jeg synes bare, det er vigtigt også bare at have følelsen af, at jeg har ikke ret til at blande mig, hvis du ikke har lyst til at dele det med mig. Og være ydmyg over for det, som den anden føler og mærker og oplever. Og det er jo ikke altid bare det der med også at dele følelser, men lige så meget også at være nysgerrig på, okay, men det er faktisk, det undrer mig egentlig, at det er den her reaktion, der kommer. Hvad handler det om? At blive undersøgende i, er der nogle grænser, jeg er kommet til at overskride allerede der? Eller der er meget i forhold til det der med tilladelsen. Og at være nysgerrig i det hele taget, ikke? Og især over for børn, synes jeg. Man kan jo sige, at over for børn i særdeleshed, så er tilliden jo tilladelsen. Ja, præcis. Og hvis ikke er der en fuld tillid, tillid opstår jo kun, hvis man viser interesse. Ja, præcis. Præcis. Hvis ikke er, at vi spørger børnene, ja, hvad de laver, hvad det er, der foregår, hvad de tænker. Hvis ikke er, man virkelig er undersøgende på det, så er man jo på det. Så får man ingenting. Nej. Og man har heller ikke mulighed for at give noget. Nej, det er nemlig det. Eller mulighed for at korrigere. Nej, præcis. Som jo, som du selv siger, er en forældrerolle og en pligt. Ja, det er en pligt. Er også selvom det føles ubehageligt. Også selvom det er rigtig, rigtig svært. Ja, præcis. Og det er også derfor, det er meget vigtigt at forstå det der med tilladelsen. Ikke? Mm-hmm. Fordi ellers så risikerer vi jo, at vores børn, de dør i forsøget på at skabe tilladelsen hele tiden. Ikke? Ja. Så det er vigtigt at forstå det rigtigt. Fordi vi jo har vores ansvar som voksne forældre, der ved, hvordan det er at være i en krop i verden, ikke? Altså. Jeg sidder lidt og tænker, at jeg godt kunne... Jeg plejer at bruge lidt et specielt eksempel. Eller det er ikke, om det er et specielt eksempel, men det er der, vi bruger et eksempel. Ja. På det her med, hvad det er, vi er nødt til at tænke som forældre, eller gøre som forældre. Mm. Jeg vil starte med at fortælle, hvad man gør som forældre mest. Flest. Det er når, at der nu kommer nogle,
nogle børn begejstrede, og det kan også godt bare være unge. Jeg tror, jeg vil bruge den unge som eksempel, fordi den er altid sjov. Jeg tror godt, jeg ved, hvad det er for en historie, du fortæller. Ja, kommer drønen ind ad døren, ikke også, og smider skoletaske og siger, hey, jeg er 14 år, ikke også, og ved du hvad, vi skal altså til fest på fredag, og nej, og der bliver gang i den, det bliver så spændende. Mm. Og vi skal, og der er også noget med, der er sikkert også noget øl og noget, og ting i den. Det første forældrene gør, siger, nej, det går ikke det her. Så går der panik og siger, det skal du vist ikke, det skal vi lige snakke om det her, nu må vi se, ikke? Og det er jo det værste, vi overhovedet gør som forældre. I virkeligheden siger, hold da op, det lyder spændende. Fortæl noget mere. Mm. Fortæl, og hvad så? Og hvem kommer, og hvem er så til stede? Og hvad er det, du mener med, at I skal have nogle bajer, eller hvad det er for noget? Hvad er det, der foregår? Altså, hvem er til stede, og hvad skal der... Bla, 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 bla. Sådan så er hele paletten omkring det, der nu skal foregå på næste fredag, at det faktisk er belyst. Mm. Og når det er belyst, så kan man jo derfra sige, hold da op, det lyder fandme ikke godt. Det beklager jeg meget, men det er du godt nok lige nøjagtig for ung til endnu, så det vil jeg ikke være med til. Du har bare at blive hjemme. Eller sige, åh, det var nok dejligt, og tak fordi du fortæller mig en hel masse omkring det her. Nu er jeg helt fuldstændig rolig, og selvfølgelig kan du være med til det. Og vil du have, at jeg kommer med også, eller skal jeg hente dig, når I skal hjem igen, eller et eller andet. Mm. Sådan så at, men det der sker, det er, at der er alt for mange mennesker, der når de hører et eller andet, som rammer dem personligt på, gud, det er farligt. Ja. Så reagerer man med en blokade, en stopklods, i stedet for at den går direkte over og bliver til verdens vigtigste værktøj, nemlig nysgerrigheden. Mm. Når nysgerrigheden den går ind i billedet i stedet for, så har vi et grundlag at tale sammen på. Ja. Og det er også det, RBL'en går ud på, det er, at jeg kan ikke kloge mig over for en klient og sige, hvad vedkommende skal gøre. Men nej, jeg kan guide til, at klienten selv finder ud af, hvad det er, vedkommende skal gøre, når det bliver vigtigt. Mm. Jeg kan også godt komme med forslag, hvis jeg bliver bedt om det, eller jeg får spurgt, om jeg må aflevere noget. Ja, ja, og jeg tror også bare, at det er helt vildt vigtigt netop, at vi har den, at vi også har den, og måske endda særligt har den respekt over for dem, som vi har tættest. Mm. Og det er også der, hvor det er allersværest. Ingen tvivl om det. Nej. Altså så sent som i morges faktisk, der kom min kæreste ud og sagde et eller andet. Jeg tror egentlig godt, jeg havde registreret, at han bare lige ville levere et eller andet, som var lidt svært. Og så begyndte jeg at komme med alle mulige gode råd, eller dårlige råd for den sags skyld, eller råd i hvert fald, eller tanker omkring, hvordan han kunne gribe det an. Og da jeg opdager det, så siger jeg, ej, hov, hey, nu bad du mig jo sådan set ikke om at fortælle, hvad jeg synes, du skulle gøre ved det, eller med det. Så hvad har du egentlig brug for? Det må du undskylde, sagde jeg også. Altså, det var bare lige, det kører på autopilot. Hvad har du egentlig brug for fra mig, når du kommer og deler det med mig? Han havde egentlig bare lige brug for at levere det. Og det var det, fordi han var nervøs. Og længere var den faktisk ikke. Og det, der er interessant i sådan et eksempel, det synes jeg er den forløsning, der faktisk kommer i det øjeblik, at han opdager, at jeg har opdaget, at jeg faktisk ikke gav ham det, han havde brug for. Det, han og havde at du har om. Overskrevet en grænse. Præcis, som jeg også anerkender, ja. Som jeg undskylder for. Ja. Og det gør bare, at luften den bliver renset, og tilliden den bliver genoprettet på en anden måde, så han tør at komme igen en anden gang, fordi jeg godt selv opdager det. Og at det er noget, vi kan tale om. At en detalje, som det jo i virkeligheden er, faktisk fylder så sindssygt meget i vores relation. Mm. Fordi det er jo det, det gør. Mm. Det gør det jo både i forhold til dem, vi har nær, men det gør det jo også i forhold til de klienter, vi sidder og arbejder med, ikke? Hvor vi bruger RBL sådan helt aktivt. Og det er detaljen ofte, synes jeg i hvert fald, der gør den store forskel, ja, i klienternes liv. Du gør mig mit liv, ja, dit liv, ja, ikke? Præcis. Eller hvad? Jo, bestemt. Ja. Og det er så også bare endnu en gang lige vil pointere, var noget, vi også snakkede om lidt tidligere. Ja.
det er, at vi snakker om et nuværende øjeblik og tilbage til rummet. Og det, der egentlig sker, det er, at når vi opdager i et øjeblik, sekundet, midt i en situation, som egentlig er livsvigtig, når vi opdager, at vi er i gang med at gøre noget, som ikke er så fedt, eller som måske ikke lige stemmer overens med det, der egentlig skulle til, så er mange mennesker jo tilbøjelige til at fortsætte og lige prøve at redde den og redde den af, fordi jeg har godt set det. Ja, nemlig. Men reagerer egentlig lidt, i stedet for at sige, ej, shit, nu kommer jeg til at gøre det her, som jeg egentlig ikke havde lyst til at gøre. Ja. Det må du sgu undskylde. Hvad har du egentlig brug for? Ja. Det gjorde du i det her tilfælde, ikke også? Det kan være så mange andre situationer. Jeg gør det ikke altid, fordi sådan er det også at være menneske. Ja, ja, bestemt. Men altså... Men i det øjeblik, vi opdager det, så har vi altid muligheden for på sekundet at sige stop. Ja, det har vi. Og her forandrer vi alt i forhold til den situation, vi kunne have stået i. Ja. Og det bliver ikke sådan en, nu skal vi balance og prøve at tilpasse, og så skal vi flette noget. Det der med at redde tingene sådan det, på sådan en... Det går helt galt. Det på sådan en klassisk måde, tale udenom, eller... præcis. Ja. Nej, fordi det skaber også en forkerthedsfølelse. Det gør det, ja. Både hos den, der hos kommer en, til det, og også og hos modtageren, ikke? Ja, ja, præcis. Og det er jo forkerthedsfølelsen i virkeligheden, som er den giftige. Ja. Både i den ene og den anden lejr. Mm. Fordi det er det, der gør, at vi kommer til at spinde alt muligt andet, ikke? Jo. En eller anden fantasiverden. Ja. Vi kommer langt omkring. Ja, men det er også det her, det er det første afsnit jo, og jeg synes jo også, at det er vigtigt sådan lige at bare lige komme med vores sådan umiddelbare tanker omkring, hvad det er for noget for os. Altså det bliver jo spændende at se, om der er nogen, der overhovedet synes, at det her, vi snakker om, det er overhovedet interessant. Ja, helt bestemt. Det tænker jeg, at der er. Ja, det kunne være spændende, hvis vi kan få nogle kommentarer på det, for dem, der så rent faktisk på et tidspunkt får lyttet og set. Ja. Altså, om der er noget interesse for det. Og I må da også gerne derude, må også gerne tage nogle emner op, skrive til os med det, ikke også, eller kommentere det, eller et eller andet på en eller anden led. Ja. Sådan, så er der nogle ting, vi kan tage op, også i forhold til, og så sætte det i relationen til Abel. Ja, det var mega, mega fedt. Ja. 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 Jeg synes, der er en ting, vi mangler. Mm-hmm. Og det er at bare sådan lige kort lige præsentere os, egentlig sådan. Fordi vi ved jo godt, der er nogen derude, der kender os på forhånd. Og ved, hvad, det er for, hvad vi er for nogle særlige, mærkelige, underlige mennesker. Både dig og mig, ikke? Mm-hmm. Eller også kender den ene af os. Ja. Men det kan jo også være, at der sidder nogen derude og lytter, som ikke kender os. Ja. Som overhovedet ikke aner, hvad RBL er. Ja. Og som overhovedet ikke aner, hvem vi er for nogle mærkelige mennesker. Ja. Det er sandt. Så det synes jeg måske, vi mangler lidt. Mm. Hvad siger du til det? Du er velkommen. Ja, velkommen. Ja. Okay. Jamen, altså, jeg hedder Denise. Det har vi jo faktisk heller ikke fået sagt højt. Men jeg hedder Denise. Og du hedder Carsten. Jeg startede med at sige hej, eller noget med far. Fordi det er det, vi er. Vi er far og datter. Og jeg har arbejdet med RBL efterhånden også mange år faktisk, og har været en del af rejsen fra start af, har været sparringspartner på det. Ja, og jeg har fået lov til at uddanne dig. Du har fået lov til at uddanne mig. I alle tricksene videre. Ja, præcis. men jeg er jo egentlig sådan oprindeligt, sådan, hvis vi kigger på samfundsnormer og sådan noget, ikke? Mm. Så er jeg uddannet sygeplejerske og har arbejdet som børnesygeplejerske i 6 år. Og har været lidt andre steder rundt omkring også. Og så har jeg haft klienter som terapeut, som RBL-terapeut. Sådan løbende. Sådan ved siden af. Og jeg har arbejdet som støttekontaktperson, også på det her opholdssted. Og det har jeg faktisk gjort i 7 år, hvor jeg har været, været ansat i Slusen, som det hed. Mm. Og det er også der, jeg har fået en del af min uddannelse. Masser af supervision og rigtig meget, rigtig, rigtig meget træning og øvelse.
Og det har jo også været et ståsted, hvor vi ligesom har kunnet, eller et gåsted for den sags skyld, næsten kalde det, som jo netop har været, været der, hvor vi har kunnet udvikle sammen, også på RBL'en. Fordi jeg tror, at noget af det, som I også vil komme til at opleve i løbet af den her sådan, podcast-serie, det er, at RBL har jo sit eget liv i en grundform, men det kan bruges på rigtig mange forskellige måder. Og det kan også, dets udtryk kan være forskelligt. Og vi er jo meget, selvom vi har rigtig mange samme værdier og har rigtig mange af de samme holdninger i virkeligheden også, så er vi i virkeligheden også ret forskellige. Jo, også fagligt forskelligt uddannet, ja, må man sige, ikke? Så både fagligt forskelligt uddannet, og så har vi jo også hver vores facon. Og hver vores måde at være i verden på. Mm. Og det gør også, at RBL'en den udtrykker sig forskelligt, selvom det i virkeligheden er den samme grundintention, grundhistorie og grundfilosofi. Så udvikler den sig forskelligt, alt efter om det er dig eller mig, der bruger den. Og det er jo også en del af det, RBL er, at når vi lærer at forstå RBL, så lærer vi også, hvordan vi selv kan være i verden som det menneske, vi er. Og ikke kun være hjælpsomme over for os selv, men også være hjælpsomme over for andre mennesker. Mm. På en måde, som både vi og de kan være tilpas i. Det er jo det særlige, det synes særlige, jeg. Det særlige, jeg lige vil gribe det øjeblik her, hvis du må det. Ja, det må jeg ved godt, jeg afbryder dig lidt. Nej, det er okay. Men det, der er i det, det er, at når vi snakker om at være hjælpere, så kan man være hjælper, og man kan også være hjælpmodtager. Ja. Og noget af det, RBL'en jo har som særlig vinkel, er, at hjælperen skal starte med i virkeligheden at uddanne hjælpmodtageren til at fortælle hjælperen, hvad der skal til for, at der kan blive plads til det. Præcis. Og det er derfor, at alting bliver så forskelligt fra klient til klient, men grundtingene i værdisætningen, i måden vi kommunikerer på, i åbenheden omkring tingene, det at ture at være sig selv, finde sine normer, værdier og den kasse eller mangel på samme, man ønsker at være i, alt det her. Det er derfor, det bliver så forskelligt fra menneske til menneske. Yeah. Men så passer det til det menneske, så man ikke skal tilpasse sig, men at man er tilpas. Ja, lige præcis. Det er der, i den ligger. Lige præcis. Og det er jo, altså, jeg synes jo, det er helt vildt interessant, at kunne putte RBL i sådan et fokuspunkt, og så lege med det på den her måde, som vi kommer til at gøre nu. Mm. Fordi vi har jo hver vores klinik, og vi arbejder jo også hver især sådan selvstændigt. Men vi har i virkeligheden, og især bag forhænget, skal jeg sige, bag scenen, har vi jo enormt meget samarbejde. Mm. Vi sparer jo rigtig meget med hinanden, og når min facon ikke helt gør, som jeg tænker, at jeg godt kunne tænke mig, den skulle gøre, og når din facon ikke helt gør, som du tænker, du godt kunne tænke dig, den skulle gøre, så sparer vi jo med hinanden, fordi det er jo noget af det, som er fordelen ved, at vi har forskellige faconer. Mm. Det synes jeg er i hvert fald en kæmpe, kæmpe styrke, og jeg synes jo også, især i løbet af den tid, vi har brugt på at skrive bogen, kan du høre, hvad jeg tænker? Og der har vi jo lige præcis, dem der kan se skærmen, eller ser det på det vi, vi med billedet, så kan man se bogen her. Og den er lidt læselig, der er ikke andet end omkring, når teksterne er for de store og sådan noget der. Der er, det er en god bog. Det er en god bog, og det er en god guideline. Det er en god guideline, ja. Og jeg synes jo, at da vi skrev den bog, der fik vi virkelig kastet det hele sådan op i luften og grebet det på en måde, sådan, så der kom endnu flere perspektiver på, alt efter hvem der kunne være modtageren, hvem der skulle sende det ud og alt det her. Altså, det synes jeg er vildt interessant. Man kan sige, at det er jo også en af de ting, som også har været en del af dit liv, det har været, at du jo også har netop når du har arbejdet så meget med børnene og alle de her ting, jeg sagde, det er den ene del. Du har også altid filosoferet meget over helt vildt tingene, fordi det har der været plads til i den måde, vi lever på. Ja. Men det har jo også givet dig mulighed for, jeg har jo skrevet klummer i 10-11 år eller sådan noget der,
Ja. Og da jeg så var færdig med det, så tænkte jeg, jeg synes, at jeg havde leveret så mange, så der måtte ligesom nogle nye kræfter til et eller andet sted, og så spurgte jeg redaktøren, om ikke at hun så gør for det meste og tage den, fordi hun har også så meget på hjertet, ikke? Klummerne er jo noget med, hvor man stiller nogle ting lidt på spidsen i forhold til samfundet og den måde, vi lever med hinanden på. Og det er jo det, der er det fede ved. Det er jo også en del af uddannelsen selv, nemlig at man bliver nødt til at sætte sig ned og skrive på en måde og om noget, som betyder noget. Ja. Det handler om at være betydningsfuld i livet og med livet. Ja, og det, jeg tror, altså, det er jo, at det der med at skrive klummerne, det er jo også lidt et frirum for mig, fordi at jeg samtidig med at selvfølgelig at have hele min tankegang og min måde at tænke RBL ind på og ind i livet på, så er det jo også et sted, hvor jeg godt må ytre min mening. Ja. Og det må jeg også godt sammen med mine klienter, men det jo handler om deres liv. Det, som jeg deler i klummerne, der har jeg jo en holdning til, hvordan jeg synes, at tingene hellere skulle være. Eller, og det synes jeg også er sjovt, fordi det jo ellers er meget sådan noget med at trække sig lidt ud af det og sige, jamen, det her er jo ikke noget med mig at gøre, hvis historie taler om. Det kommer vi også ind på et eller andet tidspunkt. Ikke? Men i forhold til sådan, hvem jeg i øvrigt er, så er jeg jo jeg er din datter, og så er jeg mor til to vilde drenge. Sunde og raske, vilde drenge, som er lige så mærkværdige, som jeg selv er. Og det er jo, det synes jeg også kan noget helt særligt. At have nogle unger, som udfordrer mig som menneske. Og både giver mig perspektiv i livet, men også virkelig, når jeg har svært ved at se perspektiverne, tvinger mig til så alligevel at gøre det. Fordi det er sådan, jeg gerne vil være i verden. Det er jo en stor del af den... At lade sig tvinge til at være sådan i livet. Ja, præcis. Ja. Ja, fordi jeg har jo faktisk, at det er jo sådan en holdning, jeg har. Men jeg har en grundholdning til, at børnene, de kan lære os mindst lige så meget, som vi kan lære dem. Deres måde at reagere på, har jo rigtig meget med grundfølelser at gøre, og ikke særlig meget med alt det der andet skrald, der kommer på i løbet af, at man bliver ældre og voksen. Så derfor synes jeg, de kan lære sindssygt meget, både om dem, som de små mennesker, de nu engang er, men også om os selv som forældre, og som i det hele taget bare det at være menneske. Det var jo det hele, det startede med fra min side af. Det var, at jeg var jo nødt til først og fremmest at forstå, hvad de har forstået. Præcis. Af mine klienter, ikke også? Præcis. Sådan så at, og så viser det sig jo så, at der er jo rigtig meget der. Ja. Og den historie, den er vigtigere end min. Meget vigtigere. Før jeg kan begynde at tænke i at skulle ytre mig, når det kommer. Meget vigtigere. Det. Ja, præcis. Lige præcis. Så jeg er sygeplejerske, og jeg er mor, og så er jeg RBL-terapeut. Jeg er også uddannet hypnoterapeut, ikke? Mm-hmm. Det er sådan en god, det er du jo også. Ja, det er jeg også. Det er en god kombination. Altså, jeg er uddannet med den lange uddannelse som psykoterapeut. Ja. Og jeg har været så privilegeret, så jeg har haft nogle fantastiske lærere. Man kan sige, nogle af dem, som var med til at skrive grundbøgerne i, hvad psykoterapi i Danmark egentlig er. Og det er jo klart, at først og fremmest Jesper Juhl, som mange kender, har jeg jo haft helt tæt på. Ja, jeg har været heldig, at du har hævet mig med. Ja, og Mogens A. Lund, som jo desværre, og det er jo både Jesper Juhl og Mogens A. Lund, er jo desværre ikke mere. Og en masse andre fantastiske lærere, og sådan en som Marianne Renberg. Jeg har jo altid sådan ville klare alting selv, ikke? Og sådan en lærer som Marianne Renberg, som så lidt som ingenting under min uddannelse gennemskuede mig og sagde, når du vil gerne være psykoterapeut, og du vil gerne arbejde, du vil gerne sætte dig ind i verden, og du vil have, at mennesker skal komme til dig for at lave om på ting, sådan, så der kan gøres noget og sådan noget der. Hvad fanden jeg egentlig bildte mig ind?
Når nu, at du vil klare alting selv, Karsten, hvordan i alverden vil du så have, at jeg skal kunne hjælpe dig? Ja. Så fik jeg den. Ja. Og det er lige præcis der, hele min ændring tog, eller det var der, min ændring opstod fuldstændig. Det var et smukt øjeblik. Det var et fantastisk øjeblik for mig, fordi jeg kan ikke klare alting selv, så simpelt er det. Og det er der ikke nogen af jer heller, der kan. Det eksisterer ikke. Der findes ikke mennesker, der kan klare alting selv. Vi har brug for hinanden. Hvis ikke, at vi er sociale væsener, og det er vi af mange forskellige årsager. Mm. Så, men den uddannelse har jeg været rigtig, rigtig glad for, og det er i så den retning, det blev foregik på Kempler Instituttet, og det er egentlig oplevelsesorienteret og, terapi med Walter Kempler som udgangspunkt, men også Jalom og alle mulige andre. Det er sådan set ligegyldigt, hvem det er, der har været. Jeg tror, jeg har læst 300 bøger om alle de her ting og sager. Ja. Men det, men det du fantastisk. Siger der, ikke? Det der, du siger der med, at det er jo sådan set også lige meget med alle de der. Fordi der er jo nogle teoretikere, ikke? Ja. Som du har stiftet bekendtskab med. Det, ja. Sådan er det jo også for mig. Ja. Det, sådan er det jo, tænker jeg, egentlig for de fleste, der har uddannet sig på en eller anden vis. Men så er der de mennesker, vi møder, ikke? Og det er jo menneskerne, vi møder, de rigtige mennesker, de ægte mennesker, ikke at de andre ikke var ægte mennesker, eller er ægte mennesker, men dem vi møder og får en relation til, som kender vores ansigt, og vi kender deres, og kender vores energi, og vi kender deres. Det er jo dem, der virkelig kan være med til at skabe den der rigtige, ikke forandring måske, men de ægte øjeblikke, som gør, at vi får lyst til at forandre os. Ja. Til det bedre. Ja. Hvad er det bedre, kan man jo så filosofere. Det kommer jo på, hvem man er, fordi ja. det er jo altid det enkelte menneske, der må vurdere, hvad der er bedst. Og det er der, hvor jeg tænker, at tilpassheden kommer ind i billedet. Ja, lige nok. Ja, præcis. Men den uddannelse, jeg har taget, har været med til, at jeg har både muligheden for, udover at jeg for mange, mange år siden, da jeg startede, når jeg var nødt til at have sådan en anden faglig baggrund for at komme ind, det er, at jeg er faktisk uddannet voksenpædagogisk. Så jeg har arbejdet med, jeg har undervist, og jeg er blevet uddannet som voksenpædagog. Det var en anden tid dengang, ikke? Det er helt tilbage, en gang i 80'erne, begyndelsen af 80'erne og sådan noget der. Men det var så ligesom grundlaget for, sådan som man havde den her socialfaglige grunduddannelse. Men så er jeg blevet medlem af Dansk Psykoterapeutforening, og det er jeg egentlig rigtig godt tilpas med. Som også er en garanti for, at man har noget uddannelse seriøst bag sig omkring de her ting til det. Og så er også uddannet som hypnoterapeut, og også kommer hypnose. Ja. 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 Men det er jo fordi, at det er, altså, der er jo så, altså, vi bliver hypnotiseret, når vi ser reklamer, ikke? Altså, men alt er jo hypnose. Sådan er det jo også, ikke? Vi kan jo vælge, hvad vi vil lade os hypnotisere af. Ikke helt. Men rigtig bare langt hen ad vejen kan det. Forelskelse. Ja, det er også en hypnose. Men det kan vi jo også, det kan vi jo også tale i 100 år om, ikke? Men det er interessant, og jeg synes faktisk, at det er en rigtig god ting at have med ind i RBL. Det spiller sindssygt godt sammen med RBL. Ja, det gør det nemlig. Og så er jeg jo far, og jeg er far til 4-5 stykker. Ja. Og når jeg siger 4-5 stykker, så er det fordi, at er jeg mere eller mindre sammen med min kære kone adopteret en ung mand også for mange, mange år siden. Han var ikke andet end 12, 13, 14 år. Han havde da helvede til, så han blev en del af vores familie også, og det er han stadigvæk. Og så har jeg 4 skønne piger derudover. Mm-hmm. Og så har jeg hav af børnebørn efterhånden. Ah, det hav kan godt blive større. Ja, det bliver det også. Så det er jo også noget af det, tiden går med. Og når jeg så skal have fred i hovedet og tænke lidt over, hvad det er, livet det skal bruges til og sådan noget der, så går jeg på jagt, så jeg også i her. Så, ja. Det er det. Og så er jeg jo ophavsmanden til at vælge, kan man det så er sige. Det. Og så får du tæsk af mig ind imellem. Ja, det er dejligt. Ja, men det er sjovt, fordi du er også sådan et menneske, som rigtig, det tror jeg faktisk også, jeg selv er, når det kommer til stykket. Men du er sådan et menneske, som man ikke bare lige tør sige noget til, ikke? Ja, sjovt nok. Ja, ja, altså, jeg kan forstå det, fordi jeg også har været, siger jeg, fordi jeg er din datter, og jeg kender jo hele din rejse, ikke? Men sådan som jeg kender dig i dag, så har jeg faktisk stadig lidt, jeg har faktisk lidt svært ved at forstå, hvordan folk kan have det sådan. Men jeg tror, det handler om autoritet. Altså, jeg ved jo,
af mange forskellige grunde, så ved jeg jo, at jeg har en eller anden karma, som gør, eller hvad man nu skal kalde det, udstråling, som gør, ja, at folk nogle gange bliver det forsigtige over for mig. Ja, præcis. Og det, der er det sjove for mig nogle gange i den situation, er, at når de så sidder i stolen, eller vi er i fællesskab med par, jeg arbejder meget med parterapi og familieterapeutiske opgaver også. Hvordan at nogen bliver lidt skæg i ansigtet at se på, når jeg snakker om kærlighed og nærvær og, ja, og smuk seksualitet og, og at kysse på sine børn og kramme og nærvær og rigtighed. Ja, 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 ja. Og, men uanset hvad min udstråling i øvrigt ellers måtte være osv., så er det faktisk det, jeg står for. Det er meget what you see is what you get, når det kommer til stykket. Ja. Hvis man tør at møde mig. Jamen, det er nemlig det. Så det er jo det. Og det er jo noget af det, som jeg jo i virkeligheden også har gjort lidt til min livsmission. En del af den. Jeg har en stor livsmission. Jeg har rigtig mange mål. Mm. Men der er noget med det her, med at også faktisk, at det også er omsorg at sige til dig, når du træder ud et forkert sted. Hvor at jeg ved, at rigtig mange kan have svært ved at gøre det, fordi de simpelthen er bange for et eller andet, som de faktisk måske ikke engang er klar over. Det er bare sådan en fornemmelse. Det tør jeg alligevel ikke. Nej, men altså, hvor, det har jeg jo lært, hvordan. Altså sådan en af de der wrestler, eller hvad det nu er, måske er det det. Måske er det det. Jeg ved det ikke. Men nogen skal jo sige det til dig, ikke, når du dummer dig. Jeg er farlig mentalt, fordi jeg konfronterer dig med det, du rigtig burde konfronteres med. Ja, og når man er sådan nogen som os, så har man faktisk rigtig meget brug for, at der er nogen, der gider at gøre det samme. Ikke? Ja. Ja, præcis. Jeg blev så glad her for ikke så længe siden, det er igen en uges tid siden, at en, der arbejder med familiebehandling og så videre, som også havde sit i livet, og hun sagde til mig, mens hun var sammen med ham, det nu handlede om, så, ja, altså, jeg havde ikke regnet med det her, men jeg synes altså, du vokser meget for mig. Altså det der med, at hun var jo bange for mig i virkeligheden, og synes, at det virkede, fordi sådan som jeg så ud, sådan som jeg måske, eller andet, blablabla, men i hvert fald, at det voksede, og den måde, vi var, fik snakket om tingene på, og så voksede jeg til, jeg er jo bare mig. Ja, præcis. Ja. Og det er jo dejligt. Og det er jo det. Det er også derfor, vi skal være nysgerrige, ikke? Ja, det er nysgerrigheden, der gør forskellen. Og hun turde også være nysgerrig over for mig. Ja. Og turde tillade, at jeg spurgte ind til hende og var fri til at være sammen med mig omkring den situation, de nu engang stod i. Fantastisk. Men det er, der er et eller andet. Og der er også noget andet, som jeg synes er væsentligt. Det er, at der er meget en frygt i forhold til, når at psykoterapeuter er mænd. Mænd er bombastiske i en eller anden grad, hvor at kvinder hele tiden har en eller anden, de er jo anerkendt, de er jo følsomme med det samme, men mænd er mindst lige så følsomme, som kvinder er, og det er en udbredt misforståelse. Fuldstændig. Fordi mænd er mindst lige så følsomme, og lige så grødlebile, eller hvad det måtte være, afhængig af, hvad for en livssituation man er i, men måske har vi forskellige måder at vise det på, men præcis, det ændrer jo ikke på, at det ændrer følelseslivet det samme. Det ændrer ikke på, følelseslivet er det samme. Præcis. Vi har alle sammen omkring de der 70.000 tanker i døgnet. Det gør ingen forskel. Nogle lidt mere, lidt mindre. Men det er, vi er alle sammen tænksomme mennesker. Ja, præcis. Så. Nå, men altså, vi har været langt omkring, og jeg tror også, at vores tid er også ved at være der, hvor at vi skal runde af, ikke? Jo, det synes jeg bestemt. Jeg vil bare sige tak for i dag, fordi vi har jo faktisk, vi har været inde om mange forskellige ting. Og det fede ved at lave sådan en podcast-serie her, det er jo, at vi får muligheden for at uddybe rigtig mange af de ting, som vi allerede har været inde på. Ikke? Men det kan nok ikke undgås, selv med uddybelser, at vi stikker lidt af. Nej, det kan ikke undgås. Så hvis du kan høre på det, så følg med. Ja, ja. Bestemt. Så, vi har planlagt, eller det vi har talt om, det er, at vi regner med at lave noget, der ligner cirka en gang om måneden, vil vi stille op til det her. Yes. Og fortælle noget om det, vi går og laver. Ja. Så vi håber rigtig meget, at I vil følge med. Ja. Del det. Ja. Ja.
del det med hinanden derude og kommentere rigtig, rigtig gerne. Send os beskeder, send os spørgsmål. Ja. Det vil vi rigtig gerne have, fordi så kan vi give nogle bud på. Så kan vi jo også få lov til at udvikle os med jeres hjælp. Ja. Det er sådan, at ABL er opstået. Lige præcis. Det er sådan, det skal fortsætte, det er sådan, det skal udvikle sig. Vi vil rigtig gerne brede det her ud. Vi underviser også i det for dem. Vi har haft forskellige kurser og så videre, både til støtte kontaktpersoner og pædagoger og så videre, og sundhedspersonale. Så I kan selvfølgelig altid booke os til undervisningsting, men det er noget andet. Det her, det er lidt mere på sådan en... Der får I også vores rigtige, ægte menneskelige tanker med, ikke? I får os lidt på slap lime, kan man sige. Ja, det gør I. Det gør I. Vores historie følger med os her, ikke? Ja. Så tak for i dag. Tak for i dag. Skal du eller jeg slukke? Det ved jeg ikke. Nej, det gør jeg.